Hey YouTube, det er Racer 3.0. Jeg vil lige afprøve Kraken Bolt for T. Hansen. Så 2 sekunder. Wow, de er sgu da meget gode. Jeg prøver lige en til. Fuck, de stinker. De stinker kraftigt med værende røgbomber. Ja, hvis vi vil have en røgbomber, de overhovedet nu. Nej, så skal det kraftigt med begynde at blæse. Tak for det. Og jeg kan sige, at de siger faktisk rigtig højt knald. Ja, men det var lige alt for nu. Hej.